Jeg vil gerne fortælle lidt om atom- og kernefysik, og jeg vil starte med at fortælle om, hvordan en atomkerne ser ud. Og en atomkerne består af et antal protoner og neutroner med elektroner omkring sig. Antallet af protoner i kernen kaldes for atomnummeret og betegnes med Z. Neutroner kaldes for neutrontallet og betegnes med N. Det samlede antal af nukleoner, som er protoner og neutroner, der under et kaldes det, men det samlede antal af nukleoner kaldes enten nukleontallet eller massetallet og betegnes med A. Det gælder, at A er lig med Z plus N. Det vil altså sige, som er massetallet er lig med protontallet plus neutrontallet. Men et selve atom kan bestå af elektroner, som vi ser her. Og så som er negative. Og så har vi protoner, det er de blå her, som er positive, mens neutroner, som er de røde, er neutrale. Og der kan maksimum være 2 elektroner i den inderste kerne, som vi kan se her, i den inderste kerne her. Og der kan være 8 elektroner i den yderste skal. Og her kan vi se, at der er 4, men der kan altså være 8, hvis det skulle være. Når man snakker om radioaktivt henfald, kan man snakke om 3 henfald: alfastråling, betastråling og gammastråling. Alfastråling, som vi har her, er den svageste og kan blive stoppet af papir, som vises her. Og alfastråling udsender heliumkerner, hvorefter vi har betastråling her, hvor at den er hårdere, men den kan stoppes af glas, som vist her, og den udsender elektroner. Og så til sidst har vi så gammastrålingen, som er det sværeste at blive stoppet, og det kan blive stoppet først af beton. Ja. Og så vil jeg snakke lidt om isotoper. Og isotoper er et grundstof af atomer, der har samme atomnummer, altså det vil sige X eller Z hedder det, men har forskellige atommasse A. Og atomnummeret svarer til antallet af protoner i atomkernen, så et grundstof kan have forskellige isotoper, men indeholder det samme antal protoner, hvilket vi kan se her. Ja, vi kan se, at den har forskellige atommasse, hvilket kan enten være 12, 13 og 14, men har samme atomnummer. Så vil jeg snakke om alfa-henfald, og det er, hvor alfa-partikler, som er 2 protoner og 2 neutroner, det vil altså sige, at kernen mister af protoner og neutroner, som gør, at massetallet og atomnummer ændres. Det vil også sige, at et andet atom optager de 2 protoner og 2 neutroner, atomet udsender. Så beta-henfald og beta-minus-henfald, som vi har heroppe, er hvor der sker, at en neutron bliver omdannet til en proton under udsendelsen af en elektron. Som I kan se der bliver plus elektron. Hvorimod i beta plus henfald, som vi har hernede, der bruges energien til at omdanne en proton til en neutron, som vi kan se herovre, neutron og proton. Så
gammahenfald, så kan man der udsendes lys med lysets hastighed. For eksempel kan man se, at B137 kernen er for energirig og kan falde til ro igen ved at udsende lysenergi, som skal være gammafotonet hernede, hvor det udsender.